Eller hvad, bare der er nogle bakker heroppe, kan vi ikke bare holde her? Hvor her? Fiskekæg, hvis du har betalt. Du kan bare tage det her hus op. Der er ikke nogen. Nej, selvfølgelig er der ikke det. Der er en holder motorcykel godt nok. Shhh, ikke så negativ. Det kan jeg ikke lide. Der var mig, der var nogen. Jeg tager lige mig igen. Der er nogen, der krydser vejen bag. Jeg tog dem. Jesus Christ, det skal jeg. De har rør og nøgler, altså. Ej, der er 4x'er. Er der det?